Her hen over sommeren 2019, der vil jeg prøve noget nyt her på kanalen. Jeg vil lave sådan lidt en strikkeblog-style-video en gang imellem, sådan med jævne mellemrum, som jeg sådan ligesom blander med alle mine teknikvideoer. Det, der vil være i mine blog-style-videoer, det er, at der vil også være noget teknik i forhold til det, jeg strikker på. Så der vil jeg dele lidt af de teknikker, jeg bruger. Det her, det bliver den første af forhåbentlig mange. Og det jeg gerne vil med min strikkeblog, nu er det jo ikke en rigtig strikkeblog, det er sådan en blanding af blog, teknik, vlog-agtig noget, det er at gøre dig klogere på strik, samtidig med at jeg har det sjovt. Så det er formålet. Ja, det er det. Og så vil jeg jo sætte stor pris på, hvis du skriver spørgsmål nedenunder her, eller lige giver en tommel op, eller trykker på den der røde knap, sådan, så du kan abonnere på min kanal, fordi der kommer jo en ny strikkevideo hver evig eneste fredag. Lige nu, der er klokken lidt i 9, og det er fredag. Om fredagen, der hygger Leia og Michael sig, og så får jeg lov til at arbejde. Her om formiddagen, der plejer de at tage på tur, hvis vejret er til det, og det er det jo, da I kan se solen den brager ind. Jeg har stadigvæk ikke været i bad, jeg har ikke sat hår, jeg er stadigvæk i nattøj, men jeg kan godt lide lige at sidde og arbejde intens med et eller andet, og det jeg sidder med lige nu, det er opskrifter til den kommende bog, Red, Rescue Endangered by Design, som jeg arbejder på sammen med blandt andet Lisa Renner og Emalie, som du måske kender fra Instagram allerede. De er i hvert fald begge to flittige Instagrammer. Og Lisa, det er jo hende fra Cashmere Company, så du kender måske allerede hendes butikker, hendes garn og hendes andre bøger. Emalie, hun er ny strikdesigner, og hun er faktisk ikke særlig gammel. Jeg tror, hun blev 23 den anden dag. Men hun er giga sej, og hun går på designskole i Skotland. Og jeg synes virkelig, at du skal følge hendes Instagram-profil, for det er død inspirerende at se det, at Emalie, hun laver. Så nu vil jeg lige tage dig med over på computeren, så du kan se, hvordan det foregår, når man skriver en opskrift. Det, der lige er lidt særligt med opskrifterne til Rescue Endangered by Design, det er jo, at de er på engelsk. Så selvom jeg først lige har skrevet mine opskrifter på dansk til min strikkedame, så er jeg ude i nu, at de skal gøres klar til engelsk. Og vi arbejder både med skill level, altså hvilket niveau er det på, og lige nu der er jeg ved at skrive opskrift til denne her. Nu må jeg lige se, om jeg kan scrolle den lidt op, det kan jeg ikke. Sådan der. Og her der er det Lisa, der er den på, og det er til vores designdag i Kolding, hvor vi ligesom skulle vise vores designs frem. Og det her, det er sådan en cropped hoodie, den går altså sådan lige hen over brystet. Den skal ikke ned over brystet, men lige hen over brystet. Den er til teenager, men lækker hætte på, og så er der broderi her. Den er jo inspireret af den orange mad, hvad hedder det, papegøje. Og det her nede, det er en fjer, hvor fuglene de flyver fra. Og det der er med, hvad hedder det, de her, den her fugl, det er, at den er meget, meget tæt på at være fuldstændig udryddet. Og det betyder, at der skal ske noget, ellers så forsvinder den jo fuldstændig. Så min inspiration, den kom fra, at den her lille bitte ene fjer her, hvis vi gør meget, så kan den jo måske blive til flere fugle. Så ja, det var mine tanker. Det er Lisa. Rock it out, Lisa. Lisa, hun er lidt tosset. På den fede måde. Sådan der. Jeg glæder mig helt vildt til at se billederne fra det rigtige fotoshoot, for det her, det er jo bare fra dagen af, hvor man ligesom fik lov at prøve billederne, eller prøve modellerne på. Men jeg synes, den ser super, super fin ud lige her. Jeg kan rigtig godt lide det her billede her med fjeren og, ja, og hætten og det hele. Den er super let at strikke. Det er bare glat strik frem og tilbage på pindene. Der er en lille smule montering. Og så er der jo lige broderiet, som man enten kan lave eller undlade. Det er jo op til den enkelte strikker, hvad de finder på. Men det er den her, jeg sidder ved at lige få gjort klar på engelsk til Lisa i dag. For mig er det tit sådan, at jeg sidder med alt det, der kræver det gode hoved her om formiddagen. Og der plejer jeg normalvis slet ikke engang at åbne nogle af de sociale medier. Jeg har lige nogle gange lidt stories, jeg poster. Jeg går ind, jeg poster en story på Instagram og går ud igen uden overhovedet at se, om der ligger nogle beskeder eller noget som helst, eller noget, jeg kunne svare på. For ellers så falder man jo lynhurtigt i Instagram-fælden. Og det kan være en tidsluger uden
lige. Men fordi at min profil det er en business profil, så er jeg jo nødt til at lægge noget op. Og for at stories bliver set, den ligger nemlig kronologisk. Så er man nødt til ligesom at poste med jævne mellemrum, for man er forrest i feed der. Så, men ellers så bruger jeg faktisk ikke sociale medier før hen efter frokost. Med mindre jeg lige kører et kursus selvfølgelig. Jeg har jo lige afsluttet mit online patentkursus. Vi kører så en netalong nu, fordi det lige blev lidt for hyggeligt. Og så har jeg jo stadigvæk min online medlemsklub, der kører lidt endnu. Og lige nu, der er jeg faktisk allerede ved at åbne op for den nye, og det ser ud som om vi bliver rigtig mange. Det er jo mega cool. Så jeg skal selvfølgelig nok lige linke til den her under videoen. Det du kan se herovre bag ved mig, det er sådan lidt videoer, jeg skal lave i fremtiden, og bloggenægt, der ligesom skal bindes op på, og ting, jeg skal huske. Og så rodet bag ved mig, det er jo det arbejde. Garn, det fylder bare. Så jeg sidder herinde i min lille hule af garn, og når min mand han kommer herind, så bliver han sådan helt, jeg får klaustrofobi herinde og alt det garn og sådan noget der, men hvad pokker, hvad skal man gøre af det? Det fylder alt sammen. Og der ligger også modeller og undervisningsmateriale og sådan noget. Jeg skal på højskole og undervise lige om lidt. Og derovrefra, der har jeg også tænkt mig at lave en strikkeblog, hvor jeg forhåbentlig kan få nogle af kursisterne til at også sige lidt, men det er ikke sikkert. Nogle gange så bliver de generet af mine kursister. Det forstår man jo godt. Det er jo ikke alle, der er lige tosset med at være på video. Og jeg har bestemt også brugt rigtig mange år på at vende mig til det. Men jeg synes, det er en super dejlig måde at være i kontakt med resten af strikkeverdenen på. Og noget af det, der gør mig super glad lige nu, det er at se, hvor mange danske strikkere, der faktisk tager fat i det der med at lave strikkeblogs via YouTube. Og så kan man sige, er det, eller strikke, hvad hedder det, podcast? Er det et podcast? Nej, det er en blog, det hedder det i hvert fald. Men for mig, der virker det mere som podcast, fordi som strikker, der har du bare brug for det der lidt visuelle. Jeg arbejder i dag også på et nyt design til et af mine yndlingsbrand, nemlig Filgulana, fordi Filgulana de har fået et nyt garn, der hedder Paya. Og I kan lige komme med på en sneak peek på, hvad det er, at jeg laver for Filgulana, uden at I får lov til at se det hele. Paya, det er det her nye, tynde, lækre, bløde glimmergarn. Det er altså ikke sådan et hårdt et, der krasser. Det er sådan dejligt blødt og glat. Og det strikker jeg i det her design her, sammen med to tråd silkemohair, altså Filgulanas Tilia. Og det er sådan, at garnet lige nu kun er landet hos Filgulana på Cones, men det kommer ud i butikkerne lige om lidt. Og jeg er gang i et design, hvor jeg strikker de her tre tråde sammen, og jeg strikker patent på pin 8. Når jeg strikker på de tykke pinde, så er jeg rigtig glad for at bruge de her akrylpinde her fra, hvad hedder det, fra Nitpro. Og det er jeg, fordi de bliver varme i hænderne. De bliver ikke bløde, men det er ligesom om, at alligevel, at de ligger rigtig godt i hånden, når det er, at de bliver lidt varme. Så vejer de ikke ret meget, og så er de dejligt spidse, som du kan se. Så jeg synes, de er fantastiske. Der, hvor man nogle gange godt kan komme lidt i kompilation, når man strikker på så tykke pinde, det er faktisk, når man går fra wiren og op her. Hvis det her stykke her, det skråner ind alt for hurtigt, så er det enormt svært at trække maskerne op på pinden. Men jeg synes faktisk, at Nitpro, de har formået at få lavet sådan en rigtig lang overgang her, hvilket gør, at garnet har lettere ved ligesom at komme op på pinden. Men strikker du alt for fast, så er det næsten umuligt at skubbe garnet op her. Så et tips til, hvis du strikker på tykke pinde, eller gerne strikke på tykke pinde, og det hele bliver lidt fast, det er at øve dig i at strikke løst, og det er jo lettere sagt end gjort. Så ja, men de tykke pinde her fra Nitpro, dem har jeg også linket til herunder. Det er jo så et reklamelink. Det er klart mine favoritter, når jeg strikker i tyk garn. Og jeg skal også nok lige linke til Filgulanas hjemmeside, sådan så du kan se, hvorhenne butikkerne ligger, sådan så du, når det her glimmergarn her kommer, kan få fingrene i det, for det er altså max lækkert. Og så det er ikke super tykt, men det er heller ikke for tyndt. Så jeg kan rigtig, rigtig godt lide det. Jeg kan ikke fortælle sådan mere om, hvad der skal ske med det her design her, fordi det er sådan en lille smule hemmeligt, men ikke tophemmeligt. Så ja, deadline inden så frygtelig længe. Jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til at vise, hvad det her bliver til, for jeg er rigtig glad for den nye måde, at Filgulana er begyndt at vise deres. Jeg har lige taget dig med over til Filgulanas hjemmeside, og her der kan du blandt andet lige se, eller hjemmeside deres, hvad hedder det, Instagram-profil. Her kan du se nogle af de farver, der kommer i glimmergarnet her. Prøv lige at se den her.
lyserød her, den er ret sprød. Men fordi jeg vidste, at jeg gerne ville arbejde i lilla, så vidste jeg også, at guld, det ville være rigtig, rigtig fint. Men det, jeg lige vil vise, det er, prøv at se her, de nye billeder til deres, hvad hedder det, til deres designlinje. Dem kan jeg rigtig godt lide, for jeg har været med lige siden de gode gamle dage, hvor det var, at Nana selv tog billederne, og modellen, det var en god veninde eller svigerinde, og det er også fint, og det er, vi skal alle sammen starte et sted, men det er super fedt at følge et firma, der bare udvikler sig så kolonormt. Det er helt vildt. Så hernede, der kan man se både nogle af de gamle og nogle af de nye billeder. Sådan der. Filgulana, det er nogle af dem, jeg har arbejdet sammen med lige fra start af. Nana, hun er en af dem, der virkelig har troet på, at det nok skulle blive noget med mig og det her design og undervisning her. Så. Og en af mine favoritter, det er jo Arvetta Classic. Det er mit yndlingsstrømpegarn. Det allerbedste, jeg ved. Og en årsagen til det, det er de her ekstremt mange farver, det findes i. Prøv lige at se en lækker farveoplægning her. Mm. Og et andet favoritgarn, det har vi heroppe. Dyb, dyb, dyb. Jeg skal bare frem til det her. Her. Hvad hedder det? Peruvian Highland Wool, der passer til sådan pin 5-5,5. Det elsker jeg. Et godt 100% uldgarn, der løber 100 meter på 50 gram. Og findes i god del mange farver. Så, yes. Prøv lige at se her. Der er også en lækker farveoplægning her. Den nye brune, den er sådan lidt lilla i det. Og lilla og lyserød, og så sådan en rigtig lækker, varm lyserød herover. Lækkert, lækkert. Jeg har faktisk lavet rigtig mange designs for Filgulana, og du finder dem alle sammen på deres hjemmeside, og jeg skal nok linke til den her under videoen også. Og alle Filgulanas opskrifter, de er jo gratis. Og det er de, fordi de er et garnfirma, der lever af at sælge garn. Og alle de her opskrifter, de er jo reklame for deres garn. Jeg har fået min betaling for opskrifterne, så de har jo ikke været gratis for mig at lave, men de ligger der gratis for firmaet. Og det synes jeg, det er rigtig fint, når garnfirmaer går ind og opkøber opskrifter fra strikdesignerne, og så ligger dem til salg, så de kan være gratis, fordi så er der noget for alle. For det er jo ikke alle, der har råd til at købe opskrifter i lange baner. Og nogle gange, så er det også bare fedt, der findes en gratis lækker opskrift, så kan man bruge endnu flere penge på garn, og hvad ved jeg, og strikkegear og sådan lidt, det hele, det kan gå op i en højere enhed. Jeg er ikke en af dem, der er fuldstændig imod gratis opskrifter, jeg har også selv enkelte gratis på min hjemmeside, men de fungerer alle sammen som reklame. Og man kan sige, at en gratis opskrift på sin hjemmeside, den er trods alt stadigvæk billigere end en reklame i et ugeblad, eller en Facebook-reklame på sigt. Selvom det bruger jeg nu også en del penge på de her Facebook-reklamer her. Hvis man skal nå ud i verden på de sociale medier nu, så må man sgu betale for det. Sådan er det desværre. Men hvad? Det går nok. De er stadigvæk ikke lige så dyre som at hænge bag på den lokale bus eller et eller andet. Så det er okay jo. Ja. Jeg er jo sådan en, der snakker lidt meget. Det beklager jeg. Ikke. Lige nu der er jeg ved at redigere en film til min medlemsgruppe. De skal nemlig have et forløb, der handler om dekorative kanter. Når jeg laver mine kompendier, så laver jeg dem i et program, der hedder Canva. Og det er fordi, det er meget lettere end sådan noget som for eksempel InDesign, som jeg synes er svært, fordi jeg jo ikke har nogen uddannelse som sådan i at bruge det. Det her det er et online program, og det er super let at bruge. Og lige nu der er jeg ved at lave et kompendie til min medlemsgruppe, der handler om kanter på strik. Og der skal både være strikket og hæklet kanter. Og indtil videre, der har jeg filmet og skrevet de første to kanter her. Så jeg har en trekløverkant, og jeg har sådan en snoet kant. Og nu skal jeg i gang med en kant om ejkortkrøller. Og for at jeg selv kan holde styr på det, så sætter jeg sådan nogle billeder herind af strikkepinden på et garn. Så kan jeg se, der mangler billede. Og hernede, når ikonet hernede, det er sort i stedet for pink, så ved jeg også, at jeg mangler at sætte et videolink ind. Dermed ikke sagt, det ikke fejler. Dem, der har været på mine kurser, ved, at indimellem så fejler det. Og det er, fordi jeg glemmer at trykke på to vigtige knapper. Command S. Altså, gem. Det glemmer jeg nogle gange. Og så hvis jeg er gået fra, så har den ikke altid gemt det hele. Og det er lidt dumt. Men det er en fejl 40. Altså min fejl.
I dag der er det sådan lige omkring frokosttid nu, hvor jeg sidder og arbejder med det her til min medlemsgruppe. Og jeg når at filme sådan cirka 2-3 videoer på en dag og får dem sat ind. Men der er jo lidt forarbejde. For eksempel lige nu her, der er jeg lige ved at strikke en prøve, for jeg ligesom kan lave den næste video. Og der er nødt til at strikke et stykke i forvejen. Så derfor så kan jeg ikke rigtig komme videre med kompendiet lige nu. Andet end at jeg kan sådan lidt researche på, hvad det er for nogle kanter, jeg rigtig gerne vil have med. Og jeg har selvfølgelig også lyttet til, hvad mine medlemmer de rigtig gerne vil have. Det med videoer, det kan godt tage lidt tid. Det tager længere tid, når det er så mange andre typer videoer, hvis man bare sådan som her sidder og snakker. De er ret hurtigt lavet. Men der, hvor der er noget forberedelse, der kan der altså godt tage lang tid, og så skal de jo redigeres efterfølgende, når de kan så op, og der skal skrives noget tekst. Alt i alt så sådan et kompendium med en cirka 10 teknikker i. Det har en arbejdstid på 5-6 hele arbejdsdag, inden det er i hus. Og hele arbejdsdag, det er 7 timer. Så det er så lang tid, det tager at lave et kompendie. Og jeg bliver tit spurgt om, det er jo hurtigt nok lige at lave sådan en video der og sådan noget. Men nu når jeg kan se, der er så mange nye podcaster derude, der laver videoer, så vil de også vende tilbage og sige, det er ikke super hurtigt at lave sådan en video. Og det vil jeg da ønske, det var. Jeg ville også ønske, at jeg havde en til at sidde og klippe dem sammen og sådan noget. Men det har jeg ikke at gøre det hele selv endnu, så længe at jeg kan det. På et tidspunkt så håber jeg selvfølgelig på at have råd til at kan ansætte en til at kan gøre de her ting her. Men lige nu, der er det bare mig. Det er et enmandsfirma, og så har jeg jo lige et par strikdamer, hvor Jette hun er den, der har mest at lave. Så det er lidt det. Og prøv lige at tælle, hvor mange gange, at mens jeg laver en video, du kan tælle, at jeg siger, så det er min største hurdle, når jeg laver videoer. Jeg klipper enormt mange ud af, og sådan. Det er det, jeg klipper allermest ud af mine videoer. Jeg redigerer i iMovie, fordi jeg er fra en Mac. Det er super nemt at redigere i. Jeg skifter meget snart til Premiere Pro. Det er jeg lige ved at spare op til, og lige ved at have råd til, så det glæder jeg mig rigtig meget til at skifte til. Og det har jeg jo sparet op til via de affiliate links, jeg har liggende i min video og på min blog, og de reklamepenge, jeg tjener. Jeg har ikke tjent nogen på YouTube endnu, på trods af, at der er reklamer, jeg har simpelthen ikke nok views til, at jeg har fået udbetalt noget. Lige nu der er vi at forberede et stykke strik til en video, jeg skal lave, og mens jeg lige sidder med den, så sidder jeg og catcher op på strikkepodcast. Og lige nu der er det jo Strikkefrien og Vrangvillig. To ret nye podcasts, som jeg rigtig godt kan lide her på YouTube. Og jeg linker jo selvfølgelig til dem hernede, men du kan også altid lige klikke herop